Sammen med familien er 65-årige Rukmani på en religiøs pilgrimsrejse tilbage til den lille indiske landsby, som familiens forfædre stammer fra. Her ønsker de at ære familiens rødder ved at besøge deres familietempel. Humøret er højt, da flere slægtninge er kommet hele vejen fra Malaysia for at deltage i besøget. Men intet går som forventet. Absolut intet. Familien når aldrig frem til templet, for da de stopper og vil spørge om vej, bliver de mødt af en gruppe på intet mindre end 200 landsbyboere, som overfalder dem, vælter deres bil om på hovedet og tæsker Rukmani ihjel. Rukmani er dog så desværre kun 1 ud af 4 personer, der bliver overfaldet og dræbt i samme område inden for en periode på kun 19 dage. Og årsagen, eller dødsårsagen, når man vil, er misinformation. For i perioden op til drabene florerede der mange rygter om, at nordindiske bander, involveret i menneskehandel, var rykket til de sydlige stater for at kidnappe børn. Rygterne spredte sig som en steppebrand i flere lokalsamfund, og fik borgerne til at opbygge beredskab og alarmsystemer i det tilfælde kidnapperne vil prøve at kidnappe børn i deres landsby. Så da Rukmani havde stoppet og spurgt om vej, var den ældre kvinde, hun snakkede med, blevet mistænkelig og havde alarmeret byens beredskab. Og inden politiet kunne nå at gøre noget, var hele familien blevet banket til bevidstløshed. Og Rukmani, hun var død, dræbt af misinformation. Og der kan desværre findes rigtig mange flere historier om de alvorlige konsekvenser ved spredning af misinformation. Det her er en af de mere ekstreme historier, men det må endelig ikke foranledige nogen til at tro, at misinformation kun findes i den mere voldsomme og aggressive variant. For langt det meste misinformation, det er faktisk netop designet til at fremstå utrolig troværdigt. Det er designet til at manipulere os, få os til at lytte, ændre vores holdning og motivere os til at sprede det. Ved at tappe ind i vores hjernes måde at forstå verden på, og hvad det nu er, der motiverer os, kan man få misinformation til at fremstå mere troværdigt og mere tillokkende end sandheden. Derfor virker misinformation virkelig effektivt. Det spredes hurtigere og med mere entusiasme end sandheden. Det estimeres nu, at misinformation udgør op til 20% af vores daglige nyhedsdiæt. Misinformation er altså blevet hverdagsinformation. Og vi bliver alle forsøgt manipuleret af misinformation på daglig basis. Og med kunstig intelligens og digitalisering er informationskampen stadig stigende og bliver mere og mere kompleks. Der er virkelig brug for handling på mange forskellige planer. Blandt andet, at vi opbygger en ultrastærk ny evne til at spotte og bekæmpe misinformation. Og det er det, som jeg meget gerne vil hjælpe med lige nu og her. Blandt andet ved at trække nogle af videnskabens stærkeste våben frem i kampen mod misinformation. Herunder specielt en mental vaccine, udviklet under den kolde krig, til at vaccinere soldater, så de ikke kunne blive manipuleret eller hjernevasket, som man kaldte det dengang, hjernevasket med misinformation, hvis de skulle ende med at blive fanget af fjenden. Den samme mentale vaccine har vist sig også at virke rigtig godt imod den type misinformation, som vi møder i vores hverdag. Goddag og velkommen til. Jeg hedder Jes og er uddannet hjerneforsker, men efter 10 år i laboratorierne, så valgte jeg at fokusere på det, der driver mig mest, nemlig at formidle videnskab, så den kommer ud og gør en reel forskel i vores hverdag og arbejdsliv. Og det gør jeg blandt andet gennem foredrag og workshops, som du kan læse mere om på min hjemmeside jesbrix.dk. Mit seneste foredrag hedder Sandhedskriger og handler, ligesom podcasten her, netop om, hvordan det kan være, at misinformation klarer sig så godt over for sandheden, hvorfor vi mennesker ofte lytter mere til misinformation end sandheden, og hvordan vi kan kæmpe imod, blandt andet ved at vaccinere os mod misinformation med denne her koldkrigsvaccine. Og hvordan det kan være, at vi faktisk bedst bekæmper misinformation ved at lære at lave misinformation. Lyder det forkert? Ja, det gør det vel egentlig, men lad os dykke ned i det og forstå, hvorfor det faktisk hænger netop sådan sammen. Men inden vi hiver de tungeste skyt frem i krigen mod misinformation, så er det vigtigt at forstå et par ting om vores kære hjerne. Denne her fantastiske klump, som altså primært består af vand og fedt, og ja, der er der også en hel del milliarder neuroner, som altså hjælper os igennem livet. Nogle gange på fornuftig vis, og andre gange på sådan lidt mindre fornuftig vis. Den første vigtige ting at forstå er, hvordan vores hjerne trækker sådan noget som forståelse, mening, virkelighed og i sidste ende sandhed ud af verden omkring os.
Det er selvfølgelig ret væsentligt, at vi er gode til at forstå al den information, som vores hjerne modtager igennem vores sanser. For der kan virkelig være mange input her, rigtig mange sensoriske stimuli. Forestil jer sådan en sidste øjebliks julegave indkøbstur lige før jul. Masser af mennesker, ingen plads, lange køer, høj musik, grædende børn og en god tyk duft af gløgg, æbleskiver og brændte mandler. Så blev det jul. På en sådan sansemæssig ret overvældende måde. Men heldigvis så har vores hjerne en måde at holde fokus. En måde at sørge for, at vi er effektive og fokuserer på det vigtige. Såsom at kigge efter mønstre eller ting, vi har oplevet før, og forhåbentlig undgå situationer, som kunne få vores blod til at koge. Det kunne for eksempel være at stå i en af de her rigtig lange køer med sveden havlende ned ad panden, fordi det vintertøj, vi har på, jo ikke rigtig egner sig til en stresset indendørs indkøbstur, mens jul er cool, brager afsted i højtalerne. Ligeledes i effektivitetens tegn, så er vores hjerner også rigtig gode til at filtrere en hel masse sansinformation fra, så vi kun bruger energi på det vigtige. Her bruger vi blandt andet vores følelser. Jo stærkere følelser noget giver os, jo mere lægger vi mærke til det, jo mere vigtigt fremstår det, og jo bedre husker vi det. Vi husker for eksempel næppe hvert julestresset ansigt, som vi har passeret på denne her dødsmission igennem Magasin eller H&M, men vi husker til gengæld ret sikkert, hvis vi kommer for sent tilbage til vores parkerede bil og finder sådan en lidt mindre glædelig julehilsen fra den lokale p-vagt. Sådan noget, det glemmer vi ikke. Og der findes faktisk mange flere af de her effektiviserende hjernemekanismer, som hjælper os med hurtigt og effektivt at filtrere, fortolke og handle på denne her information, som vi altså modtager igennem vores sanser fra verden omkring os. Det er effektivt, det føles godt, og så virker det reelt også rigtig godt. Men det er også her, hvor misinformationen kan finde vej ind i vores hjerne. For med lidt kendskab til de her forskellige effektiviserende hjernemekanismer, så er det muligt at manipulere os og få os til at hoppe på misinformationstoget. Men det har også vist sig, at hvis vi forstår de her manipulationsteknikker, forstår hvordan man kan skabe god manipulerende misinformation, ja, så bliver vi faktisk meget svære at manipulere, eller med andre ord, vi får styrket vores immunitet mod misinformation. Og det er her vaccinebegrebet kommer ind i billedet, en vaccine mod misinformation. Eller en vaccine mod hjernevask, som jeg altså så kaldte det under den kolde krig. Men inden jeg nu går klar til den helt store, hyggelige fællesvaccination med en mental koldkrigsvaccine, så er der lige endnu en ting at sige om vores hjerne. Og det handler om det, der virkelig motiverer os, nemlig vores store behov for at forstå verden omkring os. Vi vil utrolig gerne have alt til at give mening. Og derfor så er vi konstant på jagt efter forklaringer og sammenhænge, som kan fylde nogle af de her huller ud, vi har i vores forståelse af verden. Og når det lykkes os at finde en forklaring, sandt som falsk, men altså noget, som vi selv umiddelbart synes lyder meget rigtigt, så bliver denne her forklaring puttet ind i vores verdensbillede. Og så er den altså noget nær umuligt at fjerne igen, med mindre nogen kan komme med noget, som vi selv synes lyder som en endnu bedre forklaring. Og det her drive til at finde sammenhæng, forklaringer og mening, det er enormt stærkt. Faktisk så stærkt, at vi har en tendens til at foretrække en hel, men delvis forkert forklaring over en delvis, men korrekt forklaring. Vi vil så gerne have det hele til at give mening. Det er en del af vores biologi. Vi vil forstå verden. Det betyder for det første, at forskningens temmelig lange og grundige vej til sandheden ofte kommer alt for sent med den sande forklaring til vores forklaringshungrende hjerne, som med stor sandsynlighed allerede for længst har stillet sig rigtig godt tilfreds med en eller anden forklaring, den har hørt på nettet, på jobbet, nede i spinningklubben. En forklaring, som måske er korrekt, lidt forkert, eller måske bare helt forkert. For det andet, så er det som sagt ikke sådan lige til at lave om på det her verdensbillede. Selv når videnskaben finder frem til en rigtig forklaring, så er det allerede for sent. Og i nogle tilfælde, så kan det faktisk blot få folk til at holde endnu mere fast i deres egen forståelse af verden. Har vi for eksempel først etableret en stærk tro på, at vacciner generelt er farlige, så har selv enorme mængder videnskabelige beviser om det modsatte så godt som ingen effekt. Og faktisk så kan fakta, når den præsenteres til folk med en anden og ikke faktuel holdning, gøre mere skade end gavn.
og kun få dem til at holde endnu mere fast i deres allerede veletablerede, men forkerte forståelse af verden. De lytter med andre ord kun til information, der passer til den holdning, som de allerede har. Og det leder mig videre til endnu en vigtig pointe. For mens det er super vigtigt, at vi har instanser, der hele tiden hjælper os med at faktatjekke den information, der flyver igennem vores nyhedskanaler, så kan faktatjekket alene altså ikke vinde krigen imod misinformation. Der skal helt andre værktøjer til. Så er det endelig blevet tid til den store koldkrigs fællesvaccination. Og den fungerer ganske simpelt ved, at jeg nu fortæller jer om de 6 manipulationsteknikker, der oftest bliver brugt i misinformation. Det er det, der får misinformationen til at virke. Så man kan sige, at det er misinformationens byggesten eller misinformationens DNA. Det er det, der får os til at tro på den og giver os lyst til at sprede den. Og her er tanken jo altså så, at når vi forstår de her manipulationsteknikker, så vil vi blive super gode til at spotte dem, når vi kommer i kontakt med noget misinformation. Og dermed opnår vi altså en form for immunitet, eller man kan sige, at vi bliver vaccineret mod misinformationsvirusen. Så den altså ikke længere kan finde vej ind i vores hjerne og påvirke vores tanker og vores følelser og vores forståelse af verden omkring os. Men lad os kigge på de her 6 manipulationsteknikker. Den første er følelser. Vi hørte tidligere om, hvordan vores følelser er med til at filtrere information og sørge for, at vi fokuserer på det vigtige. Så skal man fange vores opmærksomhed og få os til at dele det, så skal der puttes følelser på. Og helst så mange som muligt, men dog ikke så mange, at det virker overdrevet. Husk også på, at vi som mennesker reagerer meget hurtigere og stærkere på negative følelser end på positive følelser. Evolutionært set sikkert fordi, at negative følelser ofte er tættere associeret med øjeblikkelig overlevelse. Så man undgår noget farligt ved at være opmærksom på farer og reagere hurtigt i farlige situationer. Om det så er at undgå at blive angrebet af en bjørn eller en tiger, eller måske lidt mere nutidigt, at sørge for, at vi kommer sikkert igennem farlige situationer i trafikken osv. osv. Men det betyder også, at negative følelser er stærke drivere til at få os til at lytte til misinformation, få den til at virke vigtig og som noget, vi skal tildele vores opmærksomhed, og noget, der giver os lyst til at fortælle det videre. Det er for eksempel dejligt at lytte til eller fortælle historier om, hvor gode vores eget politiske parti er, men intet slår glæden ved at lytte til eller fortælle historier om, hvor sindssyge i hovedet vores politiske modstandere er. Teknik nummer 2 er diskreditering. I kampen mod sandheden, så kan det jo altså blive svært direkte at forsvare ens misinformation, hvis man står over for folk, der virkelig har styr på deres fakta. Hvad kan man så gøre? Ja, man kan i stedet gå efter de personer, som prøver at anfægte ens misinformation ved at fortælle sandheden. Og det gør man altså ved at diskreditere de her faktuelt korrekte personer så meget, at ingen lytter til dem alligevel. Det kan gøres på rigtig mange måder. Den mere åbenlyse metode ser vi tit og ofte brugt i det ovale værelse i USA, når kritiske reportere angribes meget frontalt med anklager om fake news og mange andre ting. Men der findes mange andre og meget mere raffinerede måder at diskreditere personer på. Nogle meget mere skjulte og bredt anvendte teknikker, som har været flittigt brugt af blandt andet olieindustrien og også tobaksindustrien. Det snakker jeg meget mere om i mit foredrag og workshop. Teknik nummer 3 er imitation. At imitere noget, som vi allerede tillægger stor troværdighed. Det kan være et officielt logo, et stærkt navn, sige at noget er videnskabeligt bevist, eller at det bygger på en stor international rapport, at informationen er revideret og godkendt af flere forskellige uafhængige læger. Det kan også være at addere et billede eller en video til sin misinformation. Seeing is believing. Det kan være deepfakes, AI-genereret materiale eller klip, som er taget helt ud af kontekst. Det vigtige her er, at det får din misinformation til at fremstå mere troværdigt. Den 4. teknik er konspiration, som i konspirationsteorier. Og det handler i særdeleshed om at give folk en meningsfyldt forklaring og taler altså derfor direkte ind i det her behov, vi snakkede om tidligere, nemlig det her behov, vi har for at forstå verden og få det hele til at give mening. Konspirationsteorier, det handler ofte om, at en eller anden magtfuld elite arbejder sammen med det skjulte med at opnå et personligt mål, som altså så ofte er på bekostning af hele menneskeligheden.
Det kunne for eksempel være, at det er Bill Gates, som spredte coronavirus, for at give ham muligheden for at tilbyde hele verdens befolkning gratis vacciner, hvori han så kunne indsætte små mikrochips og altså injicere dem i jordens befolkning og på en eller anden måde så kontrollere dem eller aflæse deres tanker, eller hvad man nu kan finde på. Konspirationsteorier er overraskende populære, blandt andet fordi de taler ind i nogle meget basale menneskelige behov. Først og fremmest altså vores jagt efter mening, men derudover så giver konspirationsteorier også en mulighed for det, man kan kalde eksistentiel lindring. Altså en forklaring på, hvorfor vi ikke har det godt, ikke har et job, ikke finder kærlighed eller hvad der nu gør ondt, og at det her selvfølgelig ikke er vores egen skyld, men nogen andres skyld. Konspirationsteorier giver os et mål for vores frustrationer og had, og samtidig en følelse af fællesskab, at der er nogen, der lytter, og at vi sammen kæmper mod en større uretfærdighed. Man ser også, at konspirationsteorier vokser på de steder og tidspunkter i verden, hvor der er krig, sult, nød og alverdens andre forfærdeligheder. Simpelthen fordi der er et meget større behov for mening, for lindring af smerte og for at mærke fællesskab. Vi mennesker er nemlig utrolig sociale væsener. Netop derfor så er gode, stærke og sunde fællesskaber også et rigtig vigtigt våben i kampen mod ikke bare konspirationsteorier, men også imod misinformation. Og det leder så faktisk direkte frem til den 5. manipulationsteknik. Og det er at sørge for at bryde fællesskabet ved at polarisere. At prikke til alle de ting, vi ikke kan lide ved hinanden, og sørge for at få det hele til at eksplodere i had. Det er alt sammen de andres skyld, indvandrerne, de transseksuelle, universiteterne, de andre religioner, vores politiske modstandere, eller hvad man nu kan finde på af steder at placere al skyld og had. Det her, det er faktisk en rigtig effektiv måde at svække ens modstandere eller fjender på. For uden fællesskabet, så er det altså så godt som umuligt at stå sammen om at kæmpe imod. Den 6. og sidste teknik er trolling. Det handler om at skabe splittelse og polarisering online ved at provokere og gøre samtaler giftige. Det kan være ved at indskyde kommentarer med voldsomme holdninger eller stille provokerende spørgsmål, såsom I må da være sindssyge, eller stiller I aldrig kritiske spørgsmål, eller hvorfor er denne her samtale så fyldt med misinformerede nikkedukker, eller hvad man nu kan finde på for sådan at få pulsen lidt op. Der findes faktisk folk, som har det her som deres fuldtidsbeskæftigelse, såkaldte internettrolde eller bare trolde, som altså går på job hver dag og ikke laver andet end at trolle folk online. Det kan fx være en internettrold ansat og betalt af den russiske regering til at sprede had og splittelse blandt deres modstandere, såsom for eksempel at skabe splittelse mellem Europa og USA, så deres samarbejde kollapser. Det kunne for eksempel være med spørgsmål som, hvorfor er det europæiske sundhedssystem så dårligt? Hvorfor lærer de ikke noget af det amerikanske sundhedssystem? Eller hvorfor er europæisk brød så kedeligt? Hvorfor lærer de ikke noget af den amerikanske brødkultur? Noget, som jo altså i den grad kan få europæerne op af stolene. De her 6 manipulationsteknikker, de er som sagt en slags DNA bag misinformation. Og jo bedre vi forstår, hvordan de her teknikker de bruges til at skabe effektfuld misinformation, desto bedre vil vi være til at spotte misinformation og dermed opbygge en stærkere immunitet imod misinformation. Så skulle du, din arbejdsplads, din foredragsklub, dit gymnasie eller nogen andre være interesseret i at øge jeres forståelse, jeres kritiske sans og jeres evne til at spotte og bekæmpe misinformation, så dykker jeg meget dybere ned i det i mit foredrag Sandhedskriger, hvor vi altså ud over de 6 manipulationsteknikker også kigger nærmere på nogle af de andre stærke våben i krigen mod misinformation. Det er blandt andet sådan noget som kontrafaktuel tænkning, nysgerrighed, betydningen af fællesskab og at have en velbalanceret selvforståelse. Så kigger vi også nærmere på betydningen af de sociale medier og hvordan vi selv kan blive bedre til at finde frem til sandheden. Det er også muligt at det er en workshop til foredraget og gå fra det, man i forskningen kalder en passiv vaccine til en meget stærkere og aktiv vaccine. Så i stedet for at I lytter passivt til, at jeg fortæller jer om de her 6 manipulationsteknikker, så får I lov til selv aktivt at bruge dem gennem en simulation, hvor I indtager denne her fornemme rolle som nyansatte i en fiktiv propagandavirksomhed. Yes, I skal simpelthen lære at lave misinformation.
Det er den absolut stærkeste måde at blive skarpe til at gennemskue manipulation og misinformation. Og teknikken her, den har været brugt internationalt af forskere til, igennem forskellige typer internetspil, at lære folk at lave misinformation og derved bekæmpe misinformation. Det har for eksempel været internetspil, der giver immunitet over for misinformation relateret til global opvarmning, relateret til coronavirus, manipulation under det forrige amerikanske valg, og en lidt mere unik variant, som er et internetspil rettet mod unge i Mellemøsten, så de bliver immune over for nogle af de her teknikker, som religiøse ekstremister bruger til at radikalisere unge mennesker. Og alle de her spil, de har faktisk haft rigtig fin succes. Og workshoppens første halvdel er netop sådan et spil, som aktivt giver jer en rigtig stærk kritisk sans og immunitet over for manipulation og misinformation. I anden del af workshoppen stiller vi så i stedet for skarpt på den menneskelige motivation og måde at forstå verden på. Det er det, der udnyttes af misinformation, og som er en af årsagerne til, at den har mere succes end sandheden. Men denne her viden om, hvad der motiverer os mennesker, er altså også noget, der kan bruges positivt. Såsom for eksempel at lære os, hvordan vi med små greb eller justeringer kan bygge et positivt og motiveret team, styrke samarbejde, forbedre vores medieforståelse, kommunikere så folk lytter, eller øge kvaliteten af vores beslutninger. Så altså tage erfaring fra misinformationens vildledning og bruge den til positiv forandring. Foredrag og workshop kan afholdes på dansk eller engelsk, og du kan læse meget mere om det på min hjemmeside jesbrix.dk. Tak fordi I lyttede med, og håber vi ses til en endnu dybere snak om misinformation og hvordan vi kan bekæmpe den sammen. Tusind tak for nu.